Marco? Klap lige æslet. Hvem sms'er du? Min ven Avery. Avery. Avery? Er det et pigenavn eller et drengenavn? Er det ikke lige meget? Jo, det er lige meget. Men mindre det er dreng. Jeg ved godt, hvad der gør dig til en dreng. Gør du? Dit skaldede hoved. Ja. Nogle gange stiger jeg på det og forestiller mig, en lille fugl hopper ud. Pip, pip, pip. Godnat, Agnes. Du må aldrig blive voksen. Herre Gro, agent Lucy Wilde fra Antiskurkeligaen. Jeg må bede dem om at følge med. Jeg beklager, jeg frysestråle! Altså, de burde præsentere deres våben efter de affyrede dem. For eksempel... Læbestilsopper! Med dig! Vi er Antiskurkeligaen. Vi er til at bekæmpe kriminalitet i globalt omfang. En ny skurk har set dagens lys. De ved, hvordan en skurk tænker. Det var derfor, vi hentede dem. Stikker og prikker. Jeg er ligaens direktør, Silas Langballe. Balle. Meget morsomt. Skal du virkelig redde hele verden? Præcis, baby. Gru er på banen igen med seje biler, dimser Virker de godt? og våben.